Atomerne, som er de byggeklodser, vores verden er opbygget af, ja, dem tegner vi ofte med sådan nogle atommodeller, som du kan se her. I midten har vi en kerne, og kernen på det her atom, som er tegnet her, det er en proton, som er den røde partikel her, som er positivt ladet, har et plus. Atomet her har også en elektron, som er den noget mindre og negativt ladede partikel, og den bevæger sig i en bane rundt om kernen. Banen er tegnet med den her streg, cirkel, der er rundt om kernen. Alt i alt er det et hydrogenatom, som er på den første tegning. Nedenfor endnu en atommodel, her er det et heliumatom. Og det har altså to protoner, og så har det to elektroner, som også bevæger sig i den her bane, den her skal, rundt om kernen. Kernen indeholder desuden to neutroner. Forskellen på hydrogen og helium, ja, det er antallet af protoner. Hydrogen har et styks proton, og helium har to styks protoner. Så det er antallet af protoner, der afgør, hvilket grundstof vi kigger på, og det antal, det kalder vi også for atomnummer. Vi skal se, hvordan de her tegninger, de her atommodeller, har sammenhæng med det, vi kalder periodesystemet, eller det periodiske system, som du måske har set før, ser ud noget i den her stil. Så her har vi samlet alle grundstofferne, og her ser vi hydrogen, som vi så i den første tegning, som har nummer 1. Og vi har også grundstoffet helium herover nummer 2. Og så fortsætter vi nummer 3, 4, 5, 6, 7 og så videre. Jeg vil prøve at koncentrere mig om grundstoffet klor, som er tegnet her i den grønne kasse. Klor har nummer 17, og det vil sige, at den har 17 protoner i kernen. Dem gider jeg altså ikke tegne alle 17 her, men der er altså 17 plusser i alt i den her kerne, så jeg skriver plus 17. Der er også et antal neutroner, dem er vi ikke så interesseret i. Så er der nogle elektroner rundt om kernen, og dem kan vi se som de små tal herude. De er fordelt i tre skaller, fordi der er tre bokse, jeg har brugt, og den inderste skal, kan jeg se, indeholder to elektroner. På grund af totallet der. Næste skal indeholder 8 elektroner. Så der er altså 8 elektroner, der bevæger sig rundt om i den her bane. Så 4, 5, 6, 7, 8. Og endelig 7 elektroner i yderste skal. Det er særligt elektronerne her i yderste skal, som vi interesserer os for. For de afgør, hvilke andre grundstoffer, at klor kan binde sig til, og hvordan klor gør det. Læg mærke til, at der som regel er lige så mange protoner, altså positive ladninger, i kernen, som der er elektroner, altså de negative elektroner her rundt om. Så det vil sige, at atomet udadtil er neutralt. Sidst skal vi kigge lidt på klors placering i periodesystemet. Klor står i 7. hovedgruppe og i 17. gruppe. Gruppetallet heroppe, det er vi ikke så interesseret i. Det, der er afgørende, er hovedgruppen her. 7. betyder, at der er 7 elektroner i yderste skal. Så det har alle de grundstoffer, der står hernede af til fælles. 7, 7, 7, 7. Endelig står klor i tredje periode. Første. Den tredje, og det betyder, at klor har tre skaller i brug til at fylde sine elektroner ud. Så
Så her har vi første skal og anden skal og tredje skal.